De kan bare ikke ramme. Det er en god idé, det er reddet. Hvem ringer 112? Det er sådan noget, der går galt. Det kan I se. Man skal ikke gøre sådan noget. Jeg håber ikke, der er en røgalarm derinde. Jeg hørte nogen, der siger, skal vi gå udenfor? Nej, vi går udenfor herinde. Det kan I så sige til det er hans bog, men det er ikke noget. Det var hans bog. Han vil simpelthen ikke komme. Der kan I se noget af. Han vil komme og sige, hvad fanden? Det kunne ske, han skulle have været her. Aldrig få det tændt. Aldrig få det tændt. Og der ligger mobiltelefon, det blev ikke godt, så det var da mere heldigt. Det er faktisk godt nok rigtigt. Nå, vi skal have det her. Giv mig det der. Vi skulle have haft lidt mere, men det røg så ud af her, kan I se. Det er dårligt at stå, når det men altså, I kan se forbindelsen der i hvert fald. Der kommer normalt en større knop omkring her. Jeg tror, det var.